kanalen, så håber du at abonnere. Det er gratis, og det vil hjælpe os rigtig meget. Vi håber, I vil nyde videoen. Giv gerne videoen et like og tryk på klokken. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi ned i Egelandcenteret og købe flere børnebilletter. Og lad os bare komme derned af. Drengene plejer at være rigtig glade for at købe de her sommerferiebilletter en gang om året, og farmor og farfar har været den glade sponsor den her gang. Så nu må vi se i år, hvad de kan byde på. Drengene og jeg, vi går ned mod centret nu, og så vil vi se, hvad der sker. Hvorfor ligger centertørsten lige i midten af centret? Ja, det er fordi, den ligger i den anden ende af centret, jo. Jamen, så ville den jo ligge, så vi kunne gå lige langt for at kunne få den. Ah, det går nok alt sammen, skal du se. Jamen, det ville gå hurtigere, hvis det var lige hvor vi går ned. Ja. Nu er vi en tur ned igennem centret og ned i skjoldburene, og så går vi ned og køber finder billetterne, ikke? Så fik vi hentet billetterne. Lad os lige se, hvad man kan få i denne omgang. Man kan få, hvad står der der, Skjoldburne Centerkiosken, en softice med drys. Så kan man få en nøglering i fotohuset, en, hvad står der her i loppegiganten, en bubbles. Og Skjoldburne Centerkiosken, en flødebolle, og i kop og kande, en anden form for potteplante. Og i Today Kids, der kan vi få en surprise. Og centerpølser, en fransk hotdog eller bøssandwich, snoretoppen, legetøj, Matas, en goodiebag og Kvickly, små sæbebobler og vingummier og en smartispakke. Og så er der en eller anden konkurrence bagpå. Nå, men gutter, er I klar til, at vi skal ud og hente? Ja. Går i Kvickly først. Så fik drengene hentet ting ind i Kvickly. Nu er de gået en tur ind i kop og kande og kommet ud med noget her. Hvad er det, I har fået der? Man kan lige så godt bare bruge som et glas. Mm. Lige så godt bare bruge som et glas? Ja, det kan man jo godt. Okay. Til plaster. Ja. Læg det bare ned i posen, venner, så kigger på, når jeg kommer hjem. Der var simpelthen også en isbillet på den der, så nu sidder drengene og jeg lige på en bænk, mens de hygger sig med en is. Hvad har I fået? En blandet med jordbær og... Og jeg har bare fået en normal. Og med fint chokolade på den. Smager godt? Ja. Det var godt. Det er
Så fik jeg skaffet jer en nøglering. Hvor skal vi nu hen? Og hvad kan man få derinde? En surprise. En surprise? Så skal jeg se, hvordan surprise den er. En surprise. En surprise. En surprise. Surprise. Hvad fik I hentet ind i snortoppen? Fortnite. Det er 8. Fortnite? Ja. Ah. Så den også hedder Fortnite. Ja, vel ja. Og der er den næsten samme på den her side også. Ja, der er sådan 8. Jeg tror, det er sådan 8 battlepasset, jeg ikke kigger. Der er en miserable ting, jeg håber. Så skal vi op og hente den sidste ting op i Loppegiganten. Vi har lige åbnet den her. Der er Fortnite-posen dernede for snortoppen. Jeg fik en fiskstik. Jeg fik ham der, og jeg ham der. I fik nogle kort, og I fik nogle en figur hver. Det her, det er min figur. Det er min figur. Det er det samme, bare det der, det er super han, jeg er en cowboy der. Og på det er min kort. Jeg har fået ham her ild. Jeg har fået ham her, og jeg har fået ham her. Så vi har fået en af de samme kort. Jeg har fået en bombe. Jeg har fået en fisk. Og jeg har fået en ismand. Sejt. Så lad os smutte op i Loppegiganten og bruge den sidste billet. Og så kan vi vise folk derhjemme, når vi kommer hjem, hvad I har været nede at hente. Så bliv på den her video, så får I at se, hvad drengene har fået deres sommerbilletter her om lidt. Hvad? Var der nu en is mere på de der billetter der? Ja, ja. Så har I fået to is nu her? Ja. Hæftig heldig. Ja. Det er også en god sommerdag. Det må jeg sgu nok sige. To gange isbilletter. Det er sgu ikke dårligt. Ja. Nu er vi lige kommet tilbage, lige når vi har brugt de der sommerbilletter. Og nu vil vi gerne vise tingene, som vi har fået. Vi har fået nogle sådan her kort. Og det, jeg har fået ham, hende her. Og så har jeg fået hende her igen. Og så har jeg fået ham her, ismanden. Og så fået jeg ham her kongen. Hvad har du fået, Mikko? Jeg har fået en eller anden bombemand. Ismanden. Og fiskstik. Nå. Jeg tror, alle folk er spændt på, hvad er der i posen. Og så har vi fået en figur. Har jeg også fået en figur? Ja. Du har fået en blå en, og du har fået sådan en kobold ting. Nå, tager I hver en ting i posen? Jeg fik til at vise jer lige hvad det var. Der var sådan en goodie bag der. Der er sådan en her creme, som jeg ikke kan bruge til noget. En creme, ja. Og så er der sådan en chokoladebar. Chokoladebar, ja. Og så er der en til creme, jeg stadig kan bruge. Ja, så er det en solcreme. Som jeg også gør. Så er der sådan en... Et bolsje. Bolsje, det kan jeg ikke lide. Og så er der en sådan en læbomad. Og en læbomad. Var det det, hvad der var i Matas goodie bagen der? Men det var ikke en chokolade ting, det var en lakrids ting. En lakrids ting? Jamen, det er også godt. Det læste jeg lige på den. Ja. Nå. Tager I så en ting ned fra posen af? Jeg fik at starte. Kan du huske, hvad det var? Ja, det er nogle flødeboller. En med marcipan. Og så... En med salt og kis. Ja. Det er den sådan en telefonholder. Jeg kan godt lide den meste. Nu har vi lige fået den på. Og jeg har ikke mere strøm på tilbage, men prøv at se. Man kan sætte den på sådan her, så kan man sidde
Og imens jeg spiser, så kan man bare sidde sådan her, uden man skal holde telefonen. Så kan man bare sidde sådan her. Nu vil jeg så noget af vores pose. Noget kvickly kunne man få. Sådan kan jeg sætte nogle sæbebobler. Og vi kan lave 100 bobler, står der udenfor. Noget Haribo, vingummi, ting. Og så en slikpind. Og vi begge to har fået grøn. Ja, næste ting. Der er der sådan en kop. Det er en potteplante så. En potteplante så. Ned fra kop og kanden? Mhm. Er den spændende? Mhm. Så, næste ting. Der var også en billet til en fransk hotdog eller en bøssemits ned på centerpølser. Vil jeg ikke flere ting tilbage? Hvad er det? Ja, prøv at se. Så har vi den her, og så har vi den her Mikko lige har vist, den har jeg lige har vist, og så har vi den her. Okay. Nøglerring. Det så, var det hele. Så skal jeg lige spørge, føler I, at I har fået nogle gode ting af feriebilletterne? Ja. Okay ting. Okay ting. Der var nogle ting, der var mere spændende end andre. Ja. Og så rundt den her video af. Tak fordi I valgte at se med, og vi håber at se jer i næste video. Hej hej. Hej, hej.